Velkommen til Philadelphia Talk. Det her det er bare én talk, men vi har en ambition om at genindføre Philadelphia Talks. Så der er i dag, og så håber vi på at lave en mere inden jul. Og så ligesom køre nogle gange i løbet af året, så vi kan udveksle, og så vil det ikke så meget være os i direktionen, der underholder, så vil det også være nogle af jer, vi gerne vil have til ord og fortælle om, hvad jeg arbejder med, så vi ligesom får noget bedre indblik i, hvad der sker rundt omkring på Philadelphia. Men nu tænkte vi, ville starte, og Lene har talt, jeg har været her nu i 104 dage. Og jeg var sådan set så direktør lidt senere først, for det var jeg jo først fra den 17. eller den 15. juni. Så det er baseret på det. Og for jer, der har været her længe, så vil I jo tænke, at det er super overfladisk, og hun har nok ikke rigtig forstået så meget af, hvad der sker alligevel. Og det kan der helt sikkert også være et element af. Jeg har stadigvæk, selvom jeg havde sådan en hæsblæsende start, hvor jeg var rundt alle steder, så er der jo rigtig meget, jeg slet ikke har ind under huden endnu. Så tag det med. Og jeg vil stadigvæk gerne, der hvor jeg har sagt, at jeg gerne vil ud og prøve at gå med. Nu har jeg så forstået, når jeg siger gå i vagt, så er der nogen, der tror det om natten. Det kan også godt være, at jeg skal det, men jeg tænkte egentlig også bare at være med nogle af jer i løbet af en dag. Det er ikke fordi, jeg ikke kan finde ud af at være på arbejde om natten, men det andet kunne jo også, det er jo trods alt det, der sker mest. Så det vil jeg gerne. Så det er bare en disclaimer, at det er baseret på det, og selvfølgelig på al den dialog, jeg har haft. Og så en del af tiden, jeg har været, har det så været sommerferie. Der vil jeg sige, der var der et par uger, hvor jeg tænkte, at vi ikke var så mange, der var her. Og sådan er det jo, når det er ferie, og patienterne også får lov til at holde ferie. Så det er baseret på det. Og så vil I måske kunne se, at slidesene ser lidt anderledes ud, end dem vi plejer at have. Og det er bare for dem, der nogle gange skal lave nogle slides, så har Lene sørget for, at vi nu har fået nogle lidt andre. Nu farverne er måske ikke så taknemmelige på den her skærm, men lige lidt mere over i den mørkegrønne, når vi har fået den her hjerne med fra vores strategi, så vi lige har ændret lidt på det. Jeg har fået det format, som også er på de fleste skærme. Så det kommer ud og ligge på Intra snart. Men det er bare, den må I bare bruge, og gerne den i stedet for den gamle, fordi vi synes, den ser lidt smartere ud. Det var al indledningen. Tak fordi I er kommet. Det er fedt. Det er jeg rigtig glad for at se jer. Og som sagt, så vil jeg sige lidt om de første 100 dage også, hvad der er masser af jeg har noget at tale om, og han byder bare ind undervejs, har vi aftalt, hvis der er noget særligt, eller hvis der er et eller andet, I spørger til. Og I må også godt afbryde undervejs, selvom vi skal prøve at holde tiden. Bare lige for, at I på forhånd ved, hvad sådan mine første tanker, konklusioner er måske stærkt udtryk er. Altså det første er, det er det fedeste sted det her. Altså jeg synes her er så skønt, og vi spiller bare en virkelig vigtig rolle, både i sundhedsvæsenet og på det sociale område. Så det er ligesom min hovedkonklusion. Den anden er, at der er nogle ting, jeg går og tænker lidt over. Kan jeg vide, hvorfor vi gør sådan, eller hvordan hænger det sammen? Så er der lidt om, hvad det er for en retning, vi er på vej i, som jeg måske ikke synes står sådan helt krystalklart for os alle sammen. Så det er noget af det, jeg tænker, vi skal arbejde med. Og så nogle bud på, hvor tænker jeg, vi kan starte hen, eller hvor vi vil starte hen, også som direktion, og hvad vil vi ligesom tage fat på. Det kommer ikke til at gå sådan langt ned i alle mulige områder, fordi vi har så bred en butik. Men det er sådan nogenlunde det. Og selvfølgelig først, jeg synes bare, jeg er lykkens parm julefis og hvert andet her. Altså, jeg synes, det er et fantastisk sted. Jeg havde først skrevet, det var Philadelphia er unikt, og det er det også, men det kan ting jo godt være, uden også at være gode. Altså, det kan godt være unikt dårligt, ikke? Tranekær Kro, hvis der er nogen, der følger med i det, de får ret dårlige anmeldelser, ikke? Så det er et fantastisk sted. Jeg synes simpelthen, der er en imødekommenhed, som jo ikke kun jeg oplever, men som folk i det hele taget oplever, når de kommer her, og som jeg også, når jeg møder folk rundt omkring, de er ligesom det nogen kender mange her. Hvis man er gravid, så begynder man at se gravid overalt. Når man lige pludselig har med Philadelphia at gøre, så møder man så næsten alle, man møder, de har en eller anden historie eller et kendskab. Og det er, jeg synes stort set altid, det er positivt, og nogen, der har sat pris på det, og synes, det er et dejligt sted. Det er både folk, der har arbejdet, og folk, der har været patienter, og på andre måder kendt os eller beboere. Vi favner, så den imødekommenhed er bare rigtig dejlig, og jeg synes, man oplever den alle steder. Vi favner enormt bredt, og samtidig så, altså, og det ved I jo godt selv, men det er bare meget tydeligt, når man kommer også, at når man kommer ned og besøger værkstedet nede på RUF, og møder borgerne inde i butikken, det er ligesom en kategori, og så kommer man over til Rikke, hvor der sidder
forskere, som når de fortæller om, hvad de laver, så er jeg i hvert fald sådan relativt på bar bund. Og så kommer man ud og møder plejepersonale og andre, som har altså den der, som jeg er meget imponeret over. I kan simpelthen bare spotte ting på lang afstand. Der er bare en faglighed, som synes jeg er fantastisk. Når jeg kan høre, også lærerne i skolen kan se, når der er nogen, der har et anfald. Så den der, altså det der med at sige, at vi ved noget om epilepsi, det er der er vist århundredes underdrivelse. Og det samme med at have været hjerneskade. Det er virkelig kompetente folk, og det synes jeg er så skønt at opleve. Så der er den der dybe ekspertise, og også en professionalisme, synes jeg, i hvordan vi agerer, hvordan tingene fungerer, og det samarbejde, vi har også udad til. Den der dedikerede faglighed, altså jeg synes ikke, næsten ligegyldigt hvor jeg er, både også i tværgående funktioner og andre steder, der er simpelthen et engagement i det, I laver, og det, vi kan. Og det er sådan set uanset, om man laver mad eller specialrådgivning, eller hvad man gør, så er der en dedikation i at sige, det her, det gør vi, og vi ved rigtig meget om det. Noget, der også er helt meget, synes jeg, åbenlyst, er en stor ansvarsfølelse, og det gælder både i forhold til opgaver, det gælder i forhold til at holde sine budgetter, det gælder i forhold til at tage sig godt af de mennesker, vi har, om ikke i vores varetægt, så i hvert fald dem, vi har en relation til. Så er der en handlekraft af den anden verden. Altså, der er ikke langt fra tanke til handling. Og nu kommer jeg jo ikke direkte, men næsten direkte fra sådan en statsstyrelse, der kunne vi altså godt tænke et stykke tid over tingene. Og vi boede på Statens Serum Institut, der skulle hele tiden sige, hvis man bestilte en ribbe, der skulle tages ned, så var der altså ikke noget, der skete. Lige 2 timer efter stod der ikke en mand med en skruemaskine, som der gør her. Så der er ligesom på alle mulige måder handlekraft. Så er jeg godt med på, at der er også ting, der tager tid, og ting, vi skal blive enige om, og som ligesom kan køre i ring. Det er der altså alle steder. Det er ikke specielt for her. Men der er rigtig meget handlekraft og tempo i at få ting til at ske. Og fordi vi også kender hinanden på fornavn rigtig mange, så ved man også nogenlunde, hvem man skal have fat i for at få noget til at ske. Så er der en nærhed og et kendskab til hinanden og til området, som jeg i hvert fald sætter stor pris på, men som jeg kan også mærke, ligesom bare er en del af kulturen, og det hænger om ikke i gardinerne, så i hvert fald det der med, at man lige ved lidt, og typisk ved man også, og nu ved jeg godt, vi er jo også, der er også flere af jer, der bor her omkring, men der er mange, der lige ved lidt mere om hinanden, som gør, at man måske har lidt mere forståelse for, hvordan tingene fungerer. Og så er der jo en stærk kultur og historie. I weekenden var jeg jo med til Philadelphias Diakonforbunds 100-års jubilæum. Det er altså noget, ikke? Der var 2 60-års jubilarer, og jeg var også med her, da Bent han stoppede og havde været her 40 år. Så der er jo simpelthen en kultur, som bærer helt tilbage jo til nærmest Dr. Selv. Og så samtidig er der også noget, der bare er spritnyt, og vi har digitale konsultationer. Altså jeg synes, vi formår ligesom at bevare den der dybe kultur og historie med, også at være i front. Og vi havde møde masser af jer med Region Nordjylland i går, og Per også. Og de var jo sådan lidt, vi skal nogle gange løbe lidt hurtigt for at følge med jer. Og når vi siger, når vi ser patienterne cirka 40-50% i epilepsihospitalet, ser vi virtuelt. Så kunne man godt se, at de tænkte, det kunne da være meget rart, hvis de også kunne det, men det var ikke helt der, de var. Altså, så der er, jeg synes, det er en god blanding af det. Så det synes jeg det har virkelig været en glæde, og det tænker jeg, det skal vi bare have endnu mere af. Jamen så er jeg lidt tilbage på det, vi er også, min oplevelse er også, at vi er højt respekteret. Vi møder mennesker, og nu et af overskriften for Diakonforbundets jubilæum var Se mennesket. Og det er jo noget af det, der ligger i hele den baggrund, organisationen også har. Men vi møder mennesker med både den der dybe ekspertfaglighed, høje faglighed på deres sygdom, men også på, hvad kan et godt hverdagsliv være, hvis man har fået en hjerneskade, eller hvis man har epilepsi. Og bekærer os faktisk om, at det ikke bare er noget, der sker af sig selv. Det er faktisk noget, der kræver nogen, der har forstand på det, og kan give kvalificeret vejledning og råd, og også være med til at tænke over, hvad er det, der er vigtigt for det menneske, jeg sidder foran. Og at vi også, ja, så det er jo både sygdom, men det kan også være forskellige handicap. Det der faktisk, jeg har ikke lige stødt på så mange andre, der kan det i samme kombination, i hvert fald ikke på værvsfagområdet. Det kan godt være, at sklerosehospitalet kan noget særligt for dem, der har sklerose. De behandler så ikke patienter på samme måde, kan man sige medicinsk. Men det skal vi altså holde fast i, og det har vi faktisk forsøgt
og skrive også, vi har jo lavet sådan et høringssvar til Sundhedsstrukturkommissionen. De har jo glemret ved overhovedet ikke at forholde sig til paragraf 79 hospitaler. Og det synes vi jo var en skam, så vi er en af de, der er 1000, der har afgivet høringssvar. Vi er så en af dem. Og noget af det, vi peger på, er det her med, hvordan at der er altså grupper af mennesker i det her samfund, særligt også en del af dem, der har epilepsi, som ikke er sådan nogen, der bare enten kan komme på hospitalet og så til hjem i kommunen, men hvis behov og deres tilstand er bare mere kompleks. Og det gør, at de skal have, måske gå i skole et andet sted, det kan være, at de skal have rådgivning om, hvordan de kan det. Der skal noget andet til, og det kan man sige, jeg tror, jeg har skrevet et det kan ikke fortyndes ud i hver enkelt kommune. Altså, der er gudskelov ikke nok mennesker med alvorlig epilepsi eller udviklingshæmning på grund af epilepsi, til at man lige kan være eksperter i det alle steder. Så derfor er der brug for et sted som vores. Og så skal vi så finde ud af, hvordan kan vi så være ude i kongeriget også, fordi der kan ikke være så mange af os, men vi er der, og hvordan kan vi så, men det vil jeg vende tilbage til, gøre det bedre. Nu har vi været rundt hos alle regioner, jeg har været med hos de 3 af dem. Det var Nordjylland og Midt og Sjælland, og Mads og Jens Otto havde møde med hovedstaden og med Syddanmark. Og Syddanmark havde så det med, at de ikke ville bruge os lige så meget. Det skal vi nok vende lidt tilbage til. Vi har snakket med dem igen. De bliver ved med at henvise patienter, så det må vi jo finde ud af. Men det, vi bliver bekræftet i dialogen med dem, er, at de anerkender os, de respekterer os, og de vil gerne, de kan se, at vi har en særlig plads for en stor gruppe af patienterne. Region Sjælland er jo nu også ved at lave en fast aftale med os i forhold til neurorehabilitering og have faste pladser hos os og gøre os til en del af kapaciteten i Region Sjælland. Så vi er i høj grad anerkendt. Og det man så kan sige, det er, og det vil jeg så komme tilbage til, vi skal jo ikke hvile på laurbærne. Fordi det kræver, når vi er det, så er det fordi vi hele tiden følger med og tænker i, hvordan bliver vi ved med at gøre det nye, eller gøre det rigtige, eller udvikle os. Og så er der jo det der, fordi vi er selvejende institution, så kan vi altså være lidt mere agile, end man kan i det offentlige system. Vi kan godt træffe beslutninger om at lave vores tilbud lidt anderledes, uden det skal rundt om et regionsråd, eller højt op i en direktion, for der er ikke så langt fra mig til jer, forhåbentlig, og det skal der i hvert fald ikke være, som hvis man sidder ude i en klinik på et hospital, og man skal helt ind på regionsgården. Så vi har nogle muligheder, og det er fedt, og vi har også en bestyrelse, som rigtig gerne vil noget med os. Hvad lidt malurt skal der jo også være i bæret, så hvad har jeg gået og spekuleret over, og sådan ting. Og der er noget, hvor jeg ikke helt kan finde ud af, om vi nogle gange hviler lidt på laurbærrene. Altså, der er nogle ting, vi har gjort rigtig, rigtig godt. Vi har rigtig mange patientforløb, og det er en stor styrke. Jeg vil sige, der er mange steder også på almindelige hospitaler, hvor det ville være godt, hvis man fik beskrevet sin patientforløb lige en lille smule skarpere. Så det er rigtig godt, at vi har det. Men der kan også være nogle af dem, hvor vi nu siger, skulle vi lige kigge på, om det stadigvæk, altså gør vi egentlig det, der står i dem? Hvad er effekten af det? Er vi skarpe nok på det? Og er der noget, hvor man kan sige, kan vide, hvad patienterne egentlig synes om det, om det er det, de tænker er væsentligt, og hvad der er sket fagligt. Så der er noget, hvor jeg tænker, det kunne vi godt kigge lidt på. Der kan også være andre ting, hvor vi siger, det har vi gjort længe, men er det også sådan, hvis vi kigger ud i krystalkuglen, er det så det, vi skal være. Og vi har også, og når jeg nu siger, at jeg møder folk, der synes, vi gør det rigtig godt, så for ligesom at tale om elefanten i rummet, så har vi jo også haft nu, bredt set har vi ligesom fået, kan jeg forstå, flere klager, end vi har fået i en periode. Og vi har også haft den her sag, som så kommer i Epilepsiforeningsbladet. Og en ting er selve sagen og håndtering af den, noget andet er, at den kommer der. Fordi det er jo virkelig trist for os og for alle parter. Men hvor det vi skal kendes på, det er, hvad gør vi så, når vi møder det? Hvordan er det, vi håndterer det? Hvordan er det, vi taler om det? Og er der noget, hvor vi kan sige, det kan vi måske blive bedre til, hvis vi tager den, men også nogle af de andre klager, når de når dertil, hvor man skriver til direktionen, så er der jo nogle steder undervejs, hvor de ikke har følt sig mødt, patienterne og deres pårørende. Altså hvor vi ikke har formået at forklare, hvorfor er det, vi gør, som vi gør, eller få lyttet til, om vi har hørt rigtigt, om de har forstået, hvad det er, vi siger, eller hvordan vi nu skal få inddraget med, hvad der sker. Så det tænker jeg, det er noget af det, vi skal, altså fordi vi gør det så godt, og er så respekteret, og er så dygtige, så skal vi også være dygtige til, når det ikke går så godt, at sige, hvad må det handle om? Kan det handle om os? Er det fordi,
de har nogle andre forventninger, eller vi ikke forstod, hvad de var. Og også nogle gange kunne sige, jeg har været servitrice engang, nogle gange skal man også bare kunne sige, jamen det var det, de oplevede, og så må jeg jo ligesom lidt æde den, så kan det godt være, at jeg har ret, men det kan man jo ikke bruge til noget i den sidste ende. Så der er et eller andet med, hvordan tager vi det ind, og hvordan får vi håndteret det på en god måde, så vi også kan være i det og være stolte af det, vi gør. Samtidig med, at vi tænker, kan jeg også blive klogere i min praksis? Fordi vores grundhistorie er, at vi er gode til at se de mennesker, og vi er gode til at hjælpe dem. Og så nogle gange så glipper det, og det gør det altså alle steder. Så vi skal bare kendes på, hvordan vi håndterer det. Og så er det jo også et eller andet med bare at være optaget af. Og det er lidt det der med, altså at vi også optaget af, hvad andre synes. Det kan både være patienter, det kan være samarbejdspartnere, at vi kigger ud og også tør at spørge. Nogle gange kan man godt være lidt nervøs. Det kender man jo godt sådan ved at spørge, hvad synes I egentlig? Men det skal vi ture, og jeg tror egentlig nogle gange, så min oplevelse er nogle gange, når man så spørger, jeg er med til for eksempel at lave sådan en interessentanalyse tidligere, hvor man så får nogen til at spørge, hvad synes I om? Og nogle gange så får man faktisk også noget ros, som man slet ikke var klar over, at folk var glade for. Så man skal ikke være så bange for at spørge. Vi får jo også feedback i loopen, men det der med nogle gange at gå lidt mere i dybden og få spurgt, det kan faktisk også give en stolthed over det. Noget, som vi måske ikke er bevidst om. Så er der lidt med det der med, kigger vi på opgaven eller på os selv. Nu skal jeg passe på, hvordan jeg formulerer det, men indimellem, så der er nogle ting, jeg støder på, og måden, vi taler om tingene på, det kan også bare være sådan noget med, hvordan forhandler vi løn, eller hvordan griber vi ting an, hvor jeg tænker, jamen handler det nu om os som personale og vores faggruppe, eller handler det om, hvad er bedst for dem, vi hjælper? Og der nogle gange, så kan jeg godt tænke, at vi er helt skarpe på, hvad er nu det de vigtigste er? Hvem er det, der er de vigtigste? Er det os, eller er det patienterne eller beboerne? Og for mig vil det altid være, selvom jeg elsker jer, og det er jer, der er personale, så er der altså nogle andre, vi er her for. Så at vi sådan lige en gang imellem, når vi tager diskussionerne med hinanden, også tænker, hvem er det nu, hvem er det her handler om? Og derfor skal det stadig være et godt sted at arbejde, og et godt arbejdsmiljø, og vi skal have det godt. Men det der, man så lige får tænkt, hvem er det, jeg har i tankerne lige nu? Og det kan godt være, at det er forkert, og jeg bare har været de forkerte steder. Så correct me, det vil jeg gerne blive klogere på. Og det minder lidt om den der med, om Philadelphia verdensnavle, hvad vil jeg med det, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er lidt det der med, får vi kigget nok ud, fordi man kan jo sådan set bruge man kan nærmest bruge hele sit liv her, det er der så også nogen, der har gjort på lang tid, ikke? Og mange af jer, der har været her længe. Men der er jo også en verden udenfor, hvordan forholder vi os til den, og får vi inviteret den nok ind? Og det tror jeg bare er meget forskelligt, alt efter hvor man er. Jeg tror også, at vi ser nogle forskellige, når vi kigger ud i omverdenen, så er det også nogle forskellige, vi ser. Så er der nogen, der ligesom er samarbejdspartnere i en retning, og for nogle andre er der nogle helt andre. Der kunne jeg godt tænke, at vi fik måske et mere fælles billede, men også inviteret lidt flere ind til at komme og skubbe lidt til os. Så ved jeg ikke, om I kender det begreb parallelt samvær. Det er sådan noget, mig og min mand nogle gange kan praktisere om aftenen i sofaen, ikke? Så sidder vi ved siden af hinanden med hver vores skærm. Og det synes jeg er, skal være inden for stregerne. Det er i hvert fald noget, jeg sådan har tænkt over, når jeg hører, fordi det virker som om, alle kender jo, alle kender ikke hinanden, men de fleste ved noget om, der er også dem derovre, hvad gør de? Men jeg tænker, måske er der et usynligt rodnet, som jeg ikke har opdaget endnu, ligesom træernes hemmelige sprog, de har også alt muligt. Men når jeg nogle gange hører, hvad vi gør, og hvem der gør hvad, så er det ikke sådan, så tænker jeg nogle gange, hvorfor gør de det ikke sammen med dem, eller taler de må ikke sammen? Og så kan det godt være, at de der forbindelser er der, men nogle gange tænker jeg også, at de ikke er der. Og at vi ligesom taler ud fra vores eget perspektiv, alt efter hvor man er i organisationen. Og det har i hvert fald slået mig ind imellem, hvor jeg tænker, nå gud, jeg troede, det der var noget, der hang sammen. Og så hvis jeg snakker om for nej, så er det ligesom, det er to helt forskellige ting. Det var lang tid før, jeg fandt ud af, at forskning og forskning, det er ikke det samme. ikke fordi jeg tror, I har nogle problemer med hinanden, det er bare noget forskelligt, man laver, ikke? Og hvad er ligesom skole og værksted og bolig, altså, så der er sådan nogle ting, hvor jeg tænker, og voksne og børn, det må da være helt oplagt. At de er ligesom to sider af samme sag, fordi det er jo men det må jeg også forstå, sådan er det heller ikke rigtigt. Og det er ikke, altså, og sådan er det jo alle steder, det er slet ikke det.
Men jeg tror helt klart, der er noget potentiale for, at vi i højere grad, jeg kan sige, det kan også eksistere en lille smule i administrationen, ikke for, men altså, der kan også være lidt, jamen vi er jo dem, der gør det, og vi er dem, der gør det. Vi har mange små enheder. Og så er det måske mere bare sådan en tanke om, når jeg skriver, leder vi organisationen godt nok? Jeg tror, der er rigtig mange dygtige ledere her. Jeg kunne godt tænke mig, at vi i højere grad leder organisationen sammen. At vi ikke ligesom leder hver vores, men jeg har været vant til, at vi måske blander os lidt mere i hinandens ledelsesrum. Og i højere grad, jeg synes også, jeg har faktisk lidt til gode, det kunne jeg have været ude. Jeg har mødt mange af jer, der har førstelinjeledelse, altså ude i klinikken, teamledere, og hvad vi har på bostederne, og det er årssygeplejersker, ikke? Det der engang hed afdelingssygeplejersker, årssygeplejersker, ja. Der er mange, som jeg ikke helt har mødt, og som jeg tænker, men I er jo også en del af ledelsen af Philadelphia. Hvordan har vi et fællesskab om at lede Philadelphia? Så det var sådan nogle af undringene. Jeg tænker, jeg lige prøver at pause talestrømmen og høre, om der er nogle kommentarer eller spørgsmål, inden jeg går til at sige, hvad kunne vi så arbejde videre med? Reaktioner. Hvis man tør. Det må man godt. Ja, Henriette. Så det kan godt genkendes. Okay. Jamen, det var heldigt. Ja. Ja. Det er fordi, jeg er blevet opereret for nærsynlighed, så nu kan jeg se godt. Det var værd, der havde minus 6,5. Ja. Godt. Ja, det var flat. Nå. Og det er rigtigt. Så er der det der med retningen. Altså, det kan jeg jo godt sige nu, at da jeg var til samtaler, der blev jeg præsenteret for den strategi, vi har, som jo sådan set er glimrende, men jeg blev så også bedt om at forholde mig til den, og jeg kom nok til måske at være en lille smule kæk, og sige, jeg synes, der var room for improvement i den. Og noget af det, som jeg blev mærke, den er fuld af rigtig mange gode initiativer. Jeg synes simpelthen, det er svært at se, hvad er det for en verden, Philadelphia er i, og hvor er det, vi tænker, vi skal hen. Der er mange gode initiativer, men jeg kan ikke sådan helt se retning. Og det er jo nemt at komme og sige, det var også en gratis omgang, kan man sige. Det var så heldigt, at de godt kunne tåle, at jeg sagde det, fordi ellers så havde jeg ikke fået jobbet. Men noget af det, som jeg i hvert fald går og spekulerer på, det er det der kæmpe potentiale, vi har ved at være både så brede og så dybe på én gang. Hvordan får vi endnu mere ud af det? Altså, hvordan bliver det endnu tydeligere for dem, der kommer her fra vores omverden, at vi faktisk trækker på de der kompetencer? Og jeg ved, vi gør det. Vi ved jo, at når vi har botilbud, og vi har epilepsilæger, vi har vores nye botilbud over på Akaciavej, at vi har epilepsilægerne tæt på, for eksempel. Altså, det er der jo, men hvordan kan vi både fremkalde det, så man kan se det, men også gøre det endnu stærkere, så vi ligesom får bygget på mere af det. Og så er der den der formulering om at være nationalt førende. Det ved jeg simpelthen ikke, hvad det betyder. Jeg kan da godt, altså jeg forstår det jo godt, men hvad betyder det så konkret? Altså, hvad kan man måle det på? Så der tænker jeg også, at vi kan prøve at arbejde lidt med det. Og jeg har også svært ved, og det er ikke kun, når jeg læser strategien, det er sådan set også lidt, når jeg snakker med forskellige organisationer, sige, hvem er det, vi primært er til for? Er vi skarpe nok på det? Hvad er det for en rolle, vi spiller igen? Hvad er det for en rolle, vi spiller i den her verden, vi nu er en del af? Og noget af det er jo også, at der kommer en ny, måske nu der kommer de snart ud, de bliver ved med at sige, at det kommer lige om lidt, ikke? Men regeringsudspil til en ny struktur. Jeg ved ikke, hvor meget der bliver lavet om. Der skal vi jo også ligesom kunne sige, hvor er vi hen i den? Hvis der er meget, der bliver lavet om. Hvis nu de slår Region Hovedstaden og Region Sjælland sammen, hvad gør vi så? Hvordan er det placeret os i det? Og det er ikke sikkert, det der er det mest afgørende, hvis man flytter noget fra kommuner til regioner, hvad ved jeg, ikke? Så det der med at sige, hvem er det, vi er til for? Hvad er det for en rolle, vi ser os selv i? I mit gamle job, der havde vi sådan nogle smarte typer til at hjælpe med at lave strategi. Og der brugte de sådan et begreb, det var sådan nogle sportsnummer, jeg ved godt, der er tit sådan nogle sportsnummer, de kan sådan noget, men nu skal vi bare lave coaching og træning og sådan noget. Og ham her, Michael Trolle, har skrevet en bog sammen med ham, der hedder Jim Hagemann Snabe, som har været formand for Mærsk og direktør for SAP. Så de var rigtig skarpe. Og det, de brugte meget, det var at sige, at man skal ligesom vide, hvad det er for en sportsgren,
man spiller i. Og det synes jeg egentlig er en meget god pointe, i hvert fald hvis man dyrker sport. Det er meget rart at vide, hvad man har stillet op til, om det er vandbowl eller synkronsvømning. Ikke? Altså, så det der med, at vi bliver skarpe på, hvor er det vi er henne. Og så skal man også vide, hvad det er for en division, eller hvad det er for en ambition, man har. Altså, hvad er det for en liga, vi skal spille i. Ikke? Og vi skal selvfølgelig op i toppen, men så kræver det også, at hvis vi skal være der, så skal vi også lave det, der er specialiseret og svært. Så skal vi ikke lave det samme som alle de andre. Så nogle af de der diskussioner, tænker jeg, at vi kunne have godt af at tage. Og så synes jeg, at der er rigtig mange gode, både i strategien, men i det hele taget i huset, der bliver lavet mega mange fede ting. Det er bare ikke alting, man lige kan se, hvad retning har det. Eller det kan være rigtig godt, men det der med lige at tænke, når vi for eksempel siger, at vi skal lave patientinventering, som jeg synes er en glimrende metode, så skal vi bare vide, hvad vi vil med den. Altså, hvad er det så, vi kigger efter? Hvad er det, vi vil drage af konklusioner? Så det er sådan, det kan vi godt arbejde med, og det synes jeg kunne være ret godt at komme i gang med. Så hvor kunne vi starte? Ja, det ene er at få formuleret den her klare ambition for Philadelphia. Så startede jeg faktisk med at skrive sådan et eller andet årstal på. Skriver 2030, der er for lang tid til, på den anden side, der er heller ikke så lang tid til 2 år, det er også lidt kedeligt. Så nu står det bare sådan lidt uspecifikt. Selvom det jo ikke er så smart. Og min første tanke er sådan noget med, at vi er et fagligt fyrtårn for epilepsi og hjerneskade, altså både i hele landet, men også internationalt. Vi er jo pissedygtige til der forskning og i genetik. Så er det det, vi er. I strategien er vi også noget med, der er også noget med en storbæltsbro og noget med at bære bro. Men vi skal lige være skarpe på, for det kan godt betyde noget for, hvad vi gør, hvordan det er, vi tænker os selv, hvad vi er for en type organisation. Der er noget med at være foretrukket af både af patienterne og beboere, og hvad vi nu kalder borgerne for, mennesker med epilepsi og hjerneskade. Altså, det handler ikke bare om, at vi skal være bedst. De skal sådan set også sige, at det er der, vi gerne vil hen. Det har jeg sagt nogle gange. De skal ligesom sige, hvis jeg selv kunne vælge, så giv mig lige en tur til Dianlund. Men også samarbejdspartnerne, fordi der skal vi også være anerkendte. De skal også sige, hvis det er svært, eller hvis det er komplekst. Det behøver ikke nødvendigvis at være svært, det kan også bare være komplekst. Ikke? Det behøver ikke at være et højt sådan meget sjældent. Det kan også bare være, at det er en kombination af ting. Og så er der et eller andet med at være professionel i alt, hvad vi gør. Og det kan jeg ikke finde ud af, om det strider mod andre ting. Men der er et eller andet, at når vi gør noget, så gør vi det skarpt. Det er i hvert fald vigtigt for mig, at vi altid kan sige, det har vi altså gjort på en rigtig prof-måde. Og så kan man finde på alt muligt mere. Men det var lige de ting, der kom til mig i hvert fald. Og en anden ting, jeg også synes, vi skal gøre, jeg skal nok komme tilbage med at sige, hvordan vi så gør det, men nu er det bare hvad. Ikke? Stille lidt skarpt på, hvad det er, vi bruger vores krudt på. Fordi, og sådan er det i alle organisationer, der er så mange ting, man kan gøre, der er så mange muligheder, og også ting, man synes, det her halter. Men at vi bliver ret skarpe på at sige, hvis vi gør det her, er det så med til at løfte den ambition, vi har? Eller er det bare fordi, så kan vi blive lidt større, eller det vil også være meget rart, hvis et eller andet. Altså det skal ligesom bære den rigtige vej. Så kunne jeg også rigtig godt tænke mig, at vi bliver skarpe på at sige, men bidrager til det fælles. Er det her bare vores del af organisationen, der nu laver noget, vi synes kunne være rigtig spændende, eller bærer det både ind i vores ambition, men også i noget, som resten af organisationen kan bruge. Så vi ikke ligesom får gået hver vores vej. Og så ikke mindst, altså giver det værdi for, nu har jeg skrevet patienter, det er fordi, det kan også være borgere eller beboere, det kan være vores elever, det kan være vores samarbejdspartnere, når vi rådgiver, men hvem giver det her værdi for? Som ikke bare er os selv, men som også er i omverdenen. Så der er sådan nogle ting, jeg tænker, vi kunne arbejde med. Og så det, jeg kalder for systematisk forstyrrelse. Altså vi lader os forstyrre lidt i vores dejlige verden her. Altså jeg har nogle gange, der er nogen, der har spurgt mig, hvad det er for et sted, jeg kommer hen til, men prøv lige, jeg kan starte min egen kult. Vi er et lokalsamfund, vi har varmecentral, vi har kirke, vi har skole, vi har det hele, ikke? Men altså, vi er jo en del af et kæmpe økosystem. Så det der med både selv at tage ud og invitere ind og lade os forstyrre i, hvordan vi gør tingene, er også en ting. Så lidt mere konkret, der er det der med at få den klare ambition. Jeg synes, det er rigtig godt at inddrage rigtig mange, men der er også en opgave, masser af jeg har, som bestyrelsen har, med at sige, altså det er det her, der er den overordnede ambition, og så har vi jer med og øvrige med til at sige, okay,
hvis det er det, vi skal nogenlunde ordnet, hvordan får vi så det til at ske og udfordre på, er det måske også det, der er det rigtige, men vi bliver nødt til at påtage os og sætte en retning. Så det der med, at vi så kan sige, jamen, så tager vi en drøftelse både i fællesskab, men også ude lokalt og sige, hvad betyder det så for os? Den kerneopgave, vi har lavet på det sociale tilbud, kan vide, om den stadigvæk kan leve op til det, hvis det er den her vej, vi skal. Jeg tænker, den er ret holdbar, men at man ligesom får den snak, men også sige, det er meget fint, at direktionen og bestyrelsen gerne vil det der, men det kan jo kun lade sig gøre, hvis vi gør mindre af det, eller hvis vi får de her kompetencer, eller hvis I investerer i det her. Der er jo nogle ting, man kan jo ikke bare sige, hvad man gerne vil, man bliver nødt til også at lave rammerne for det. Så det er ligesom, det får vi sat i gang her hen over vinteren, tænker jeg, ikke? Og det der med, hvad vi bruger krudt på, der tænker jeg, at sådan i forlængelse af det, så på alle vores forskellige områder, nu har jeg skrevet over det kommende par år, det er måske en lille smule uambitiøst, men når vi ligesom ruller omkring alle, så har vi en snak omkring Philadelphia-uddannelse. Hvad er det, vi vil med det? Hvordan bærer det ind i vores strategi og hvad vi skal? Så vi sådan set kommer hele vejen rundt og får snakket om, hvad er det, vi skal, og hvordan bærer vi ind i det fælles? Fordi der er noget, hvor vi måske bare har ikke forlænget verden med brædder, men det har ligesom kørt i den måde, vi gør tingene på. Så lige at få sat lidt retning på, men komme rundt og få snakken om, hvad er det, der måske skal være anderledes her, eller bare, hvad er det næste, vi skal satse på? Hvordan organiserer vi det? Og så er der det her med den systematiske forstyrrelse. Jeg har rigtig god erfaring med at trække, det kan være kunder eller samarbejdspartnere, her kan det være patienter og pårørende, ind. Og jeg ved, der er jo en ambition om at lave patienter og pårørende og brugerråd. Det er også fint. Jeg vil næsten gerne, hvis jeg selv kan vælge, og det kan jeg jo heldigvis, eller i hvert fald være med til at inspirere til, at vi så tager dem endnu tættere ind. Så var en drop mor, det var det ikke, vel? At vi tager det endnu længere ind og siger, at vi har de her patientforløb, nu inviterer vi nogen ind til et feedbackmøde, der findes metoder. Det skal jo ikke bare være sådan noget med, så kaster vi os selv for løverne, eller kaster nogen for løverne. Det skal være ordentlige måder at gøre det på, systematisk, og det findes der modeller for, så vi får noget systematisk feedback, så vi ikke løber efter klager eller efter utilsigtet hen, så det skal vi også gøre, men at vi indarbejder det løbende, så vi får den der feedback, så vi kender os selv, og så vi ligesom ved, nå gud, det er det, der rører sig, eller sådan bliver det her opfattet. Så er vi nu i gang med, her i forbindelse med de her besparelser, at kigge ned på, nu kan vi bare tage et helt tilfældigt eksempel, hvordan er voksen i pil, hvordan er det skruet sammen på aktivitet og økonomi og fremmøde osv. Simpelthen at få lavet nogle analyser på noget af det, så vi er rigtig skarpe på at sige, godt, så hvis vi skal noget andet, så er det her, vi kan skrue. Så vi får lavet kloge beslutninger, og nogle, der er langtidsholdbare, om hvordan, så hvis vi laver forandringer, vi så faktisk er skarpe på, hvad betyder det, at det ikke bliver sådan, nu gjorde vi et eller andet, og så skete der noget andet, vi ikke havde tænkt på. Så være sådan lidt metodiske i det. Og det er der jo også sket før, men jeg tænker, det kan vi også have brug for fremtidigt. Også ligesom, der er nogen, der hjælper os med at reflektere lidt over vores praksis. Det er ikke bare, vi ikke bare kigger på os selv, eller vi sidder op fra økonomiafdelingen og pisker og siger, nu skal I bare producere så meget mere. Det er så heller ikke moderne mere, kan jeg sige. Og tænke på den måde, det gør vi så heller ikke. Men altså, hvordan kan vi ligesom få en begavet dialog om det? Og så tænker jeg også, at vi godt kunne tænke i nye måder, og det siger jeg jo igen her, fordi jeg har jo ikke været rundt alle steder, og der bliver garanteret praktiseret ledelse også på mange forskellige måder. Jeg kunne måske godt tænke mig, at vi har en dialog om, hvordan er det, vi praktiserer ledelse, hvordan er det, vi tænker på det, hvordan er det, vi organiserer vores arbejde. Der kan også være noget, hvor vi siger, jamen, sådan som vi arbejder her, der giver det måske mere mening at være selvstyrende teams, eller arbejde med medledelse, eller noget andet. Måske er der nogle andre måder, end sådan som vi klassisk har gjort det, der vil egne sig til. Det skal egne sig til opgaven, kan man sige. Ikke? Men der kan godt være andre måder at gøre tingene på, end vi har gjort, også fordi vi har så mange, der er så dygtige og vidensmedarbejdere, som man måske faktisk godt kan styre ret meget selv, men man skal bare have nogle ordentlige rammer for det. Så det var sådan lige en, ikke speedsnak, for jeg snakkede længe, bare snakkede hurtigt, men det var sådan lige det. Og så kan man sige, der er også nogle ting, jeg ikke har snakket om, og en af de ting, altså der er masser, en af de ting, så jeg ikke engang skrev op,
Det er det der med besparelserne. Den gode nyhed er, at med de, bare lige for at tage det, så er det ligesom også adresseret. Sådan som det ser ud lige nu, de ting, der er meldt ind, og det er jo igen voksen- og fællesfunktioner, eller epilepsihospital og fællesfunktioner, med de ting, der er meldt ind, fordi vi på nogle områder også har haft mindre forbrug, og der er nogen, der er tilbageholdende med at besætte stillinger, så har vi styr på 24, mener vi. Ret godt. Så vi kommer ikke til at finde på ting, der ikke er aftalt, kommer der ikke. Så der er de ting, som er aftalt med afdelingsledelserne nu, som typisk er tilbageholdenhed med at besætte stillinger, og stillinger, som måske så aldrig bliver besat igen, men det er der, vi er, og så er der også nogle uforbrugte midler. Så er 25 en anden sag, og den holder vi lige lidt i halen. Vi skal formentlig stadigvæk i hvert fald bevare det, vi har hentet nu, det niveau, vi har hentet nu. Men vi kan se, at de andre regioner tager lidt fra, der hvor Syd ikke kommer med patienter. Vi skal have en dialog med Syd igen, og så kan der ligesom være andre ting, der kommer på banen. Så her henover de næste par måneder skal vi lægge 25-budgettet og kan sige noget klogere om det. Men vi tror ikke, vi skal ud i det scenarie, altså lige så voldsomt scenarie, som oprindeligt var tanken, da vi stod her i juni måned. Så det ser ud til, at Gud har mindet luften lidt for de klippede får. Forhåbentlig, ikke? Så vi tænker, at på den måde, så skal vi nok klare os, selvom jeg ved, at det har selvfølgelig fylder noget, også bare det, der allerede er besluttet, så det er ikke for at underkende det. Men, godt, så har jeg ikke talt om rekruttering. Jeg har ikke talt om generationsskifte. Der er jo rundt omkring i organisationen i hvert fald nogen, som tænker, at det her, at de ikke skal søge et job et andet sted, når de stopper, men det er fordi, de så stopper helt. Ikke? Forskning, det var mere, det har nævnt det lidt, ikke? De digitale muligheder har jeg også masser af smarte idéer til, fordi jeg er jo sådan en digitaliseringstype, men jeg tænker, det vil være en del, det er jo bare et middel. Det er jo ikke sådan noget i sig selv, det er bare et middel. Ikke? Fysiske rammer, hvor var det nu, jeg skrev det? Det har jeg allerede glemt. Så der er nok en grund til, at jeg ikke har sagt noget om det. Ja. Så det var ligesom, nu stak Mads af, hvor han ellers skulle have været min wingman nu. Ja, det tror jeg var sådan lige det, der var ordene, men rigtig gerne nogle meldinger eller spørgsmål, og hvis I tænker, det har jeg ikke lige lyst til at række hånden op og sige, smid mig en mail, jeg plejer at svare, kom forbi, i morgen arbejder jeg hjemme, men ellers så er jeg her. Men der kan også være noget, I tænker, har du slet ikke tænkt på det her, eller et eller andet. I kan også lige få et øjeblik til at summe med bordene, hvis der er. Ja. Vil I have det? Vi kan også bare lige tage, hvis nu vi lige tager et par minutter, så kan I lige vende, og så bliver vi her ligesom, og så kan vi tage det, hvis der er nogen, der siger, det der kom jeg alligevel i tanke om. Skal vi gøre det, så tager jeg også lige en kop kaffe nemlig. Yes.
Godt. Også for ikke at holde på jer for længe, så tænker jeg, er der dukket noget op, I lige tænker, I gerne vil sige, eller som sådan hele i plenum? Nej? Det står bare krystalklart. Ja. Mads, vil du sige noget? Altså, kun hvis du har lyst. Og nu kommer der også et kopper, hvis der er nogen, der ikke fik kop for. Nu er den der. Ja, altså, jeg vil sige, hvis nu ikke jeg var så nær en kollega, som jeg er med Lisbeth, så ville jeg måske sidde et eller andet sted og tænke, vil det sige, at alt det, vi lavede med vores fine udgivelser om vores strategiplan, er den ligesom færdig nu? Nu starter vi på en frisk. Det er ikke helt det, der er tilfældet. Det, der er tilfældet, er, at vi prøver at bruge den som en slags katalog, som vi så i det perspektiv, som Lisbeth lige har fortalt om, går ned og vælger det, som vi mener, vi skal arbejde med i den rækkefølge, vi skal køre det, og at vi hjælper afdelingerne med at komme i gang på en anden måde, end ligesom at man skal sætte sig i nogle grupper og finde ud af det selv. Ikke? Så det bliver nu vi er her, vi har været sammen alle sammen om at lave emnerne. Nu tillader vi os at prøve at vælge en eller anden prioritering, og så hjælper vi med, hvordan man rent praktisk kommer i gang. Det tror jeg vil være med til at tage noget af usikkerheden om, hvad man egentlig skal stille op med det her. Så det er sådan, det skal forstås. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. vi øver os i at læse tanker, og det var helt rigtigt læst. Jeg vil sige, at der er masser af gode initiativer og tanker i den. Det er mere det der med lige nogle af dem at sige, når nu der står jo også ledelse i den og ledelsesudvikling. Og skal vi lige prøve at sætte os sammen og få snakket om, hvad er det så, vi mener, når vi siger det, og få sat noget retning på det. Så det er mere med den på. Og så kan det også være noget, som vi tænker, okay, det der, det kunne også være sjovt, så smider vi det ind også. Ikke? Men det er med udgangspunkt, det der er. Ja. Ja. Det var måske bare, jeg troede lige, du markerede, Susanne. Ja. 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 Tak. Vibeke? Ja. Ja, det er et stort spørgsmål. Skal jeg sige, hvad hun spurgte om? Ja, hvor jeg ser os hen om 5 år. Så det var et stort spørgsmål. Jamen, jeg tror egentlig, jeg ser, at vi måske... jeg håber, at vi står knivskarpt på, hvad det er, vi kan, og at vi er endnu bedre til faktisk at gøre opmærksom på det. Altså, så vi er endnu mere kendt. Lige nu er vi kendt af en sluttet kreds. Typisk nogen, der ved noget om epilepsi eller neurologi. Så hvordan er det? Altså, jeg synes, der er noget af det, vi kan, som også er mere generelt. Det var faktisk også den anden ting, vi så skrev til Strukturkommissionen, var, at det her med at være organiseret på en anden måde i en kommune eller region, hvor man så ligesom kun kan lave enten noget, en kommune kan lave, eller en region kan lave. Der er vi i virkeligheden et eksempel på, også sammen med nogle af de andre, at man faktisk godt kan organisere sig på en måde, så man kan have udgangspunkt i mennesket, i stedet for i systemet. Og hvis det ligesom kunne stå ret tydeligt, at her er der faktisk et sted, hvor vi kan noget, hvor vi tager udgangspunkt i de mennesker, vi hjælper, og deres behov i højere grad end i sådan en
nu er jeg jo selv bureaukrat af træning, ikke? Altså en bureaukrat, det er sådan her, vi har skruet samfundet sammen, og så må I ligesom komme til os. Det synes jeg ligesom vil være. Jeg ved godt, det ikke er så konkret på, hvor mange er vi så, og hvor er vi henne og sådan noget. Jeg tror dybest set, så der er i hvert fald en ting, jeg tænker, at vi skal nok være mere, vi skal nok tænke os selv mere som om 5 år tror jeg, at vi også er en mere virtuel organisation på den måde. Vi har udeambulatorium på Stormly lidt indimellem og oppe i Nordjylland. Vi laver virtuelle konstellationer, men jeg tror, vi kan blive stærkere på den der virtuelle. Vi er allerede i gang med at sige, kan vi sende folk hjem med hjemme-Nelly, hedder hun sådan? Jeg ved godt, det ikke er en person, men hedder det ikke Nelly? Jo, altså, så det der med, at vi ligesom tænker, ikke bare tænker matriklen her, men tænker, at vi også eksisterer virtuelt. Henriette? Tak. Det er godt. Altså, og det eneste, jeg vil sige, jeg vil rigtig gerne mere ud, og så det tænker jeg hver dag, jeg kommer på kontoret, tænker jeg, når i dag er der lidt luft i kalenderen, nu skal jeg ud, og så kommer der en eller anden på tværs. Så jeg har en ambition om, at vi skal ligesom have det lidt ind i kalenderen, lidt mere struktureret, for ellers så kommer det ikke til at ske, at jeg kommer ud og besøger jer og følger lidt mere og bliver lidt klogere. Mads, han har lidt mere adkomst til det, fordi han har jo flere jobs på en gang. Jeg har kun et. Jeg vil også lige kommentere det der, hvor vi er om 5 år. Jeg mener, at vi skal bestræbe os på, at vi om 5 år også står meget skarpt i vores samarbejdspartners bevidsthed. Vi er godt, at vi kan berette om, at der sådan set er stor anerkendelse af det, vi laver, men der må godt være en større attraktion i det. Altså på den måde, at der er en større vekselvirkning, og at vi ikke hele tiden skal have de der situationer, hvor vi er bange for, om der er efterspørgsel, og om vi er rigtig bemandet og til den efterspørgsel, vi så har, med den der meget fokus på økonomien, og i stedet for kan få noget, der er stabilt, men drevet af, at vores samarbejdspartnere bruger stabilt og effektivt. Og det vil sige, at de har en tiltro til, at det vi gør, det er både pengene værd og værd for patienterne. Og et godt alternativ til at prøve at udvikle det selv. Det er sådan set de vigtigste faktorer, der skal være knivskarpe. Fordi så tror jeg, at vi kan få en helt anden, kan man sige, dynamisk levende funktion som tertiært center for epilepsi i landet. Og det er der, vi gerne vil være. Vi skal ikke bare være en mulighed som alternativ for patienter, der ikke gider vente på at komme til i Kolding, eller hvor det nu er. Men at vi er det sted, man bruger, når man har brug for en tredje mulighed. Så det er det, vi skal arbejde på, og sammen med værdien for patienterne. De 2 ting hører sammen, og man kan sige, hvis vi går til strateginiveauet, så svarer det jo til, at vi skal have lavet vores sørge for en optimering af patientinddragelsen, og vi skal have vores inventering, som sikrer, at vi over for vores kunder kan se, at vi holder øje med, at det her, det vi laver, er af værdi for patienterne. Det er det går ud på. Jeg ved ikke, om det her er sort snak, men I kommer i hvert fald til at få en forklaring senere også. Så det er heldigt, at jeg forstår det i hvert fald. Ja, det er godt. så er vi 2. Ja. Godt. Så tænker jeg, at vi ikke ved at runde af.